Afdelingsstyrelsen i boligselskabet AAB afdeling 55 har gennem længere tid samarbejdet med firmaet TV Data om udviklingen af aflæsningsmetoder for vand, varme med mere via boligafdelingens intranet. Systemet har kørt som forsøg i en periode og blev præsenteret for omverdenen i onsdags. KD har lige lavet en demonstration af, hvordan I i en forsøgsperiode her har lavet måling af forbruget i jeres lejligheder via fællesantennen. Hvad er det faktisk, der er foregået? Der er foregået det, at vi har jo i vores returvejsnet, det kan bruges til mange ting. Det er en stor motorvej, hvor der er mange muligheder. Så fik vi den idé, vi kunne også bruge det til at aflæse, når vi engang får installeret varmemåler i hele bebyggelsen. Det er sådan, at vi har et forsøgsprojekt i øjeblikket i gang med 50 lejligheder, hvor der er installeret varmemålere. Det helt optimale for os, det var, at vi kunne bruge vores intranet til aflæsning af disse målere. Det er ikke helt lykkedes os endnu. Nu, først i dag, er det lykkedes Allan at slå hul på den proces, som vi har efterlyst. Vi har haft flere samarbejdspartnere, der har måttet give op, i og med, at man ikke kunne finde lige netop den lille dingenot teknisk, der skulle til finessen. Og den har vi så fundet nu. Okay, vi skal lige have nogle ting defineret. Allan, det er jeres leverandør af det tekniske udstyr. Ja, Allan Dækker har vi arbejdet sammen med omkring vores infokanal. Og vi fandt hurtigt ud af, at Allan Dækker, han er meget genial til at opfinde ting, som vi gerne ville have. Og det var meget nærliggende at spørge ham, i og med andre gav op på den her opgave, om han så kunne. Fordi, som jeg sagde, en kvinde, der stiller en mand et spørgsmål, der vil manden jo meget nødig give op og sige, det kan jeg ikke. Så Allan Dækker er blevet ved med sit firma, og nu er han altså så kommet igennem med vores ønske, nemlig at aflæse direkte via intranettet. Og vi skal lige slå fast, at det er en returvej. Det er jo sådan set fællesantennen, hvor I har fået udbygget hele fællesantenneanlægget i Vejlovparken. Ja. Og det er konstrueret sådan, at man udover kan sende tv-signaler ud til jer, så kan man også sende nogle andre datasignaler tilbage. Og det er den effekt, I udnytter? Det er den, vi udnytter. Og vi var faktisk de første i Ishøj, der fik returvejsnet. Det fik vi for 5 år siden installeret her i bebyggelsen. Og så vil jeg sige, at vi var faktisk også en af de første boligforeninger i Danmark, eller boligselskaber, der fik sådan en returvejsinstallation. Og vi ved jo, at den har så mange muligheder og kan bruges til alt. Og vi har været meget interesseret i de teknologiske løsninger her i bebyggelsen. Og nu har I kørt i en periode, og nu kan I centralt, der kan man sidde og få individuel aflæsning af, hvad folk bruger af vand og hvad ved jeg, ude omkring i lejlighederne. Nu skal I så til at tage en beslutning om, det er noget, I vil bruge eller ej. Hvornår sker det? Det er jo klart, at beboerne skal være med i det her, og nu har vi så lige fået en lille smagsprøve på, hvad udgift det bliver per bolig. Det er jo sådan, at i øjeblikket er vi i gang med en helhedsplan her i bebyggelsen, hvor vores varmeanlæg skal bygges om, også af lovmæssige krav. Og i den forbindelse vil vi selvfølgelig tilbyde beboerne denne her service også. Og det er beboerne, der skal beslutte, om man vil ofre de her penge ekstra, så den mulighed er der. Det er klart, at vi vil stærkt anbefale det, fordi det giver så mange facetter, nemlig at vi til enhver tid kan se, hvor der er et mere forbrug som følge af en skade i et vandrør eller noget andet. Og så kan man jo så som sagt også bygge videre, få tryghedsalarm, syge ældre mennesker, som hurtigt kan få hjælp. Måske kan man en dag forestille sig, at man via dørtelefonen kan se på sin tv-skærm, hvem er det, der står dernede og ringer på. Er det en, som jeg har lyst eller brug for at lukke ind? Kate, når du siger, at beboerne selv kan bestemme, mener du så, at det beboerne kan bestemme, det er, om de individuelt hver lejlighed vil tilsluttes det der? Eller er det en flertalsafstemning, om man skal have det i hele boligområdet? Altså, hvis jeg skal sige min mening, og det skal jeg så nu, så vil jeg sige, at det skal være en kollektiv beslutning. Jeg tror, det vil blive for besværligt, og det vil sikkert også blive en mere omkostning, hvis det skal være individuelt. Vi vil helst have fodslag, så man kan sige, at vi er enige om det hele. Hvis I nu beslutter jer for, at det vil I gerne, hvornår tror du så, det skal køre fra? Jamen, det skal jo køre fra den dag, ombygningen bliver færdig. Det vil sige, når vi har besluttet helhedsplanen, hvordan skal vores vinduer, facader og tag være, når beboerne har besluttet, sådan skal det se ud, jamen så kører det ved ombygningen af varmeanlægget. Det er jo en selvfølge, at det er der, man lægger det ind. Så det sker i den proces. Regner I med, at det vil give besparelser?
Jamen det gør vi da, det gør vi, og ikke nok med det vil give besparelser. Det vil give beboeren den serviceydelse, at man kan selv følge med i forbruget. Og det mener jeg, det i disse dage, hvor ting ikke bliver billigere, der vil det have en præventiv virkning for overforbrug, og man vil passe lidt på, hvad man bruger ressourcer. Så jeg tror, at det er en god løsning, og jeg tror også, at der er mange, der ind og senere er meget interesseret i det, hvis de bare kan gå hen og tænde for computeren eller for fjernsynet og se, hvad der er galt her. Ellen Dækker, du er ham, der rent teknisk har stået for hele det her forsøg. Hvordan er det forløbet med teknikken, om jeg så må sige? Der plejer altid udvikling at være problemer. Jamen, det har der også været her. Der har både været problemer med hensyn til at samarbejde med nogle af de underleverandører, der har været. Og der har også været lidt tekniske problemer, men jeg vil også sige, at der, hvor der i hvert fald ikke har været problemer, det er samarbejdet med Kate Petersen her i AAB. Fordi jeg har ikke mødt nogen, der er så velvillige som hende med at stille udstyr, med at stille faciliteter, med at stille anlægget til rådighed. Men på den mere måletekniske del har der været nogle problemer med at få fodslag mellem de forskellige underleverandører. Hvor er det typisk, at man render i problemer? Er det adgangen til at være ude på nettet, eller er det få data fra dem, der har med måleudstyret at gøre? Ja, det er at få data fra dem, der har med måleudstyret at gøre. De er meget mere lukkede, end vi er vant til i EDB-verdenen. Det er en verden, som måske er 2 år tilbage i forhold til den verden, vi andre kender til, EDB og TV. De er mere lukkede. Det er der, det har været sværest at finde et samarbejde. Det vil sige, det du har taget dig af, det er ikke selve målingerne, det er at transmittere de data, som målerne laver, hen til et sted, hvor de kan blive registreret. Det er korrekt, ja. Det sørger for, at dataene fra en kælder, hvor opsamlingsstedet er, bliver transporteret tilbage gennem kabel-tv-returvejen og i princippet op til inspektørens og bestyrelsens kontor. Jeg kan ikke være med at spørge, fordi det er jo helt indlysende at gøre det her, hvor man jo har haft diskussioner inden for mange boligselskaber netop med, hvor man har fælles afregninger og sådan noget. Hvorfor har man ikke taget fat på det her for mange år siden? Jeg vil sige, først og fremmest så tror jeg, at altså, teknologien på kabel-tv-returvej, den teknologi, den er først rigtig fasttømret nu. Anden generation er kommet, og vi har en stabil transportvej. Det havde vi ikke i første generation. Men jeg tror også, at det handler om, at der er ikke mange, der er klar over, at det her kan lade sig gøre. Langt de fleste, når de snakker kabel-tv og data, så handler det om at komme på internettet med høj hastighed og surfe og få hentet forskellige informationer. Man er faktisk slet ikke klar over, at det i virkeligheden bare er et datanetværk, og at man har en transportvej til rådighed. Derfor tror jeg ikke, det er ikke kommet frem endnu. Det er ikke blevet populært endnu. Det er min opfattelse. Nu er det jo et udviklingsprojekt her, og jeg gætter på, at I dårligt er færdige med det. Har jeg også ligesom forstået af præsentationen. I er sådan helt dårligt færdige med finishen omkring det. Det her koster jo nogle penge. Det skal jo sådan ligesom modsvares i nogle besparelser ude hos brugerne i form af varmt vand og varme osv. Er der en sammenhæng i det? Er investeringen god? Altså, jeg har ikke lavet så mange feedback-målinger på det her, men jeg har været ved projekter, hvor man har forventet en besparelse på mellem 20-30%, især hvis man kunne synliggøre energiforbruget for den enkelte beboer. Det sidste er det vigtigste, så har man ligesom lukket ringen fra forbrugsopsamling og tilbage til forbrugeren. Han kan se, at det hjælper noget, at han sparer. Han kan se det direkte på tallene faktisk dagen efter. Jamen hov, jeg har brugt mindre vand i dag, end jeg gjorde i går. Og så kommer det næste step. Afregningen skal selvfølgelig være baseret på de faktiske målinger, så man mærker det på sine penge på, for det er jo altså først der, man virkelig bliver motiveret til at spare.